klassisk musik betyder alt for mig, fordi det er alt, jeg går og laver. Alt, jeg gør, er på grund af klassisk musik. Jeg startede med at spille violin, da jeg var 4 år gammel. Jeg bliver utrolig glad af at spille, og når jeg ikke spiller, så føles det som om, at jeg burde spille. Jeg hedder Alva, og jeg glæder mig virkelig meget til at spille til Chipotle-festivalen. Hvis man skal være ærlig, så er det jo ikke altid sjovt at stå og øve. Og det er faktisk sjældent, det er sjovt at stå og øve alene, fordi det er så meget arbejde, det er så hårdt, og det er så mange timer, når man spiller violin. Men det er at få lov til at nogle gange komme ud og være sammen med andre, også når vi spiller orkester, det synes jeg også, det kan være virkelig givende. Lige nu det sjoveste ved at spille violin er at gå på konservatoriet. Fordi det er der, man altså, virkelig har et stærkt sammenhold med alle dem, der går på kons. At sidde og sådan, have det lidt sjovt med violinen og ikke altid tage det så seriøst. Og få lov til at være sammen med de mennesker, der laver det samme, som jeg gør. I forhold til festivalen glæder jeg mig mest til at opleve, hvilket slags publikum det er. Det lyder måske mærkeligt, men jeg glæder mig til at se, hvem det er, der kommer til sådan nogle koncerter. Og jeg glæder mig super meget til at få lov til at spille et helt program. Det er sjældent, at jeg får lov til at gøre det.